endnu en Ulvegård tæve, efter blandt andet har en krympe, som jeg husker så det er godt. Hendes mor er eksteriørmæssigt betydeligt bedre. Hendes mor har altid fået fortrinlig og højt prædikat på vores udstillinger og har været flittig udstilling. En tæve, jeg husker som en rigtig, rigtig dejlig tæve. En skam, hun ikke kom på has i sin tid. Og nu, det gør hun sgu i år. Det var dejligt, det vil jeg glæde mig til. For det er faktisk en rigtig god mor, hun har. Hun er, som sagt, eksteriørmæssigt noget bedre. Ikke fordi her det er nogen udtalt dårligt, men hende kan jo godt se er lidt mere kvadratisk. Lidt mere den, som chefhunde så ud i 60'erne, og det er jo ved at være mange år siden. Nå, der er mange gode ting med den tæve også. Hun er over middelstor, hun er målt til 59, middelkraftig, udtryksfuld, temperamentsfuld tæve, er god type. Hun har et smukt kønspræg, hun har en dejlig ulvegrå pigmentering, hun har en smukt hoved, kraftfuld kæbe og mørke øjne og korrekt ørehanssæt. Jeg kan helt taget godt lide hele hendes fremtoning og hendes udstråling herinde i ringen. Hun virker som en rigtig sund schæferhund på alle måder. Normal manke med et lille knæk bag, lige fast ryg, lidt kort afskydende kryds, overarm kunne være lidt mere skråtliggende og en anelse længere. Hun er særdeles velvægtet bag med nogle gode kraftfulde køller. Hun er sund og stærk med hensyn til hendes mellempod og hendes haser, og hendes støttelinjer i det hele taget, de er absolut korrekt. Og skal vi lige se der en tur rundt, fordi hun endnu en grå brushund her, vi ser, som jo absolut godt kan bevæge sig. Når jeg skal bevæge sig, så selvfølgelig kan de det mere eller mindre. Men den er jo taktfast og regelmæssig, og hun drager hele tiden. Så det kan godt være, at hun falder en anelse i sin forhånd, men bevægelsen er jo regelmæssig og harmonisk med ganske udmærket skridthvile. Mod kampdrift har jeg skrevet, at hun bed virkelig godt, både i overfald og i den lange. Hun var lidt urolig omkring bevogtningen, men hendes lyst og hendes temperament og hendes bideformåen, det var bare super. Så mod kampdrift, det var udbredt og slipper. Hjertelig tillykke. Hun er kort, så vil jeg glæde mig til at se hendes mor om et halvt års tid. Tillykke.